i grupper. Okay. Okay. Ja. Prøv lige at høre en gang. Projektopgaven er vi jo stadig i gang med. Jeg forestiller mig, at lige her og nu tager vi sådan en hvor langt er I kommet runde. Så I skal lige være klar til at svare på nogle spørgsmål omkring, hvor langt I er kommet. Så prøv lige at åbne jeres computer eller jeres ting op, så hvis det er, at I ikke så lige kan forklare, så kan jeg se, hvor langt I er kommet, ikke også? Hvor langt er I kommet? Den fik I skrevet færdig, ikke også? Og vi er blevet enige om, at det var den, som jeg også I skrev den af, som jeg har fået skrevet op deroppe. Ja. Har I fået lavet noget research? Har I fundet nogle hjemmesider på det eller noget? Altså, hvis jeg ikke går lidt i stå, prøv at høre, hvad jeg siger til jer. Hvis jeg ikke går lidt i stå med at lave den der search der på nettet, så kan I gøre det, at I jo så går i gang med at skrive indledning, fordi så kan man blive inspireret. Ved at sætte sig ned og skrive den, så kan man blive inspireret til, hvor man skal lede efter sine ting. Er I med på det? Ja. Så prøv lige at arbejde på de to ting der i dag. Og vi har altså ret lang tid i dag. Vi har faktisk klokken to i dag. Gruppen her, hvor langt er I? Vi har fundet... Vi har skrevet indledning sammen, ikke også? Ja. Så I har en fælles indledning. Og skal derfor nu i gang med at lave noget research. Og hvad var det emnet var hos jer? Det var vikingetiden. Det var vikingetiden. Hvilke punkter går I efter? Geo? Mm. Hvem arbejder du med? Vi var ikke sammen med dem der. Men ja, okay. Hvor langt er I kommet? Det er mig, der ved det. Altså, I har fået lavet en problemformulering, er det ikke rigtigt? Ja. Men prøv at høre, gutter her. Nu sørger I for hele tiden at have en kopi på jer alle jeres computer. Fordi hvis Frederik han nu pludselig af en eller anden årsag er væk, så kan I jo ikke gå videre. Åh, oh, fuck. Prøv lige at læse det der. Hvad er det? Ja, nu kommer den. Nu sørger jeg lige for at få lavet en kopi over på hver af jeres computer. Også, ikke også? Fordi vi skal lige have omdøbt den her. Ja, men I sørger lige for at få lavet en computer, eller en kopi. Jeg har en computer på. Okay. Ja. Godt, er det det, I starter med nu? Har du USB? Har I lavet indledning? Nej, det har I selv. Og... Ja, det er det. Ja. Har I, hvad hedder det, Ja, det er over efter sådan. Har I lavet indledning? Andersen. Det kan jeg ikke huske. Skal det over på drengegangen? Ja, han skal lige over efter. Du er ikke lige på at kigge efter mig? Man har døren ind, og så bare sige, at han har kraftet med lidt røg. Nej, det er vi stærkt i gang med. Det er det, okay. Vi er ved at besøge. Det skal altså lige se, at vi er hurtigt færdige med, ikke også? Den der, hvorfor I skal skrive lige netop det der? Hvad der er, der interesserer jer ved det her? Jamen, jeg forstår ikke helt det der med, fordi skal vi skrive... Vi valgte det her, fordi vi... Prøv lige at slappe af en gang. Prøv lige at, så kig lige op på mig her. Hvad fanden er det, der sker, mand? Prøv lige at kigge op. Altså, prøv så, vi har valgt prøv lige at sige det her, til, nej, Frederik, stop. Prøv lige at stoppe. Ja. Prøv lige at stoppe, Frederik. Ja. Fortæl mig, hvorfor du valgte det der, lige det der emne. Hvorfor gjorde du det? Fordi der er masser at skrive om. Nå, okay, jamen det skal der stå. Vi har valgt det emne, fordi vi regner med, at der er masser at skrive om. Og hvad mere? Og det kun fordi, der var masser at skrive om, for I elsker at skrive en hel masse. Få danskere, der gjorde modstand mod tyskerne. Ja, fordi der var kun ganske få modstandsfolk i forhold til resten af danskerne. Altså, kan I se, hvad jeg siger? Det er det, I skal skrive om. Det er indledning. Det er derfor, I gør det. Ja. Så se lige at få... Men få lige koordineret, så I alle tre har en kopi af det, I har nået til, ikke også? Og sørg for at holde det løbende, så når den ene er væk, så kan de andre arbejde videre. Okay? Lige inden I går videre, så finder vi lige ud af, hvad skal vi mere nu, når vi har lavet indledningen. Er der nogen, der kan fortælle mig, hvad det var, der var så hammerende vigtigt med... Det var overskriften, den er vi længere over. Gruppens emne er vi også længere over. Problemformulering er vi husker også. Og hvor langt er I kommet med problemformuleringen? I fik også skrevet den med. Hvor den har vi afleveret. Den har jeg afleveret, ja. Det er rigtigt. Super. Så den er godkendt hos alle sammen. Og indledningen, det er den, I skal i hvert fald se i gang med at arbejde med. Men efter indledningen, er der nogen, der kan fortælle mig, hvad sker der efter indledningen? Jeg kan godt skrive det herop. Ja, og hvad går det ud på? At man skal skrive om det, man har valgt. Nej. Jo, altså ja, selvfølgelig, klart, skal jo det. Men hvad er selve opgaven? Hvad er det, vi gør der? Det er
Ja. Er det ikke der, hvor man skriver om, hvad det egentlig består af, og alt det der er lort? Jo. Altså, for eksempel, nu har vi anden verdenskrig. Så skriver vi, at de havde masse ødelæggelse og sådan noget. Og så torturerede jøder og... Jo, det skal stå der. Det skal selvfølgelig stå der. Er der andre, der har noget bud på, hvad man gør? Hvordan griber man det der an med selve opgaven? Hvordan griber vi det an? Først så laver man en research. Hvad var det, der var vigtigt, når man lavede den der research? Er der nogen, der kan huske det? Brug på problemformulering. Ja, man bruger selvfølgelig problemformulering. De spørgsmål, man har stillet i problemformuleringen, dem søger man på. Men hvad var mere, der også var vigtigt? Kan I huske det? Hvad var mere vigtigt? Nå, prøv det vel. Marco, er du med her? Ja, hvad var mere vigtigt med når vi var i gang med det der hedder selve opgaven? Altså, det er selvfølgelig vi er i gang med at søge på nettet, eller i bøger, eller på biblioteket, eller andre steder, omkring de spørgsmål, vi har stillet i problemformuleringen. Right? Nu skal vi til at i gang med selve opgaven. Nu har vi søgt, og hvad var det så, der var vigtigt, når vi søgte? Hvad var det, der var vigtigt ved det? Gennem linken. At vi lagde linken ind, så du kan gå ind og klikke direkte på det, hvis du går den ind. Det er også korrekt. Det er, at vi skal vide, hvem der er stedet. Det skal ikke være en 5-årig dreng, for eksempel, der er stedet. Det skal være en klog person. En person, der er lidt forstand på det. Ja! Ja! Det er det, vi kalder... Hvad fanden var det, vi kalder? Nu kan jeg ikke engang selv huske det. Ja, nej, det er en professor. Kildeanalyse. Altså, vi skal huske at analysere kilden. Angivende analyse, whatever. Men hvad var det også, der var vigtigt i gruppen, når man nu havde fundet en 4-5 kilder? Hvad var det så, der var vigtigt? At slå dem ned. Ja, jamen, det har vi jo lige fået. Tysk politi leder efter. Fred, er du med? Hvad var det, der var vigtigt, hvis man nu lige har fundet de der... Geo, du blev opdateret af de to andre der med, hvor langt de er. Vi er i gang med at... Der kan man finde en gratis ting, som er i stand til at omsætte, din snak til tekst. Det var ikke at læse, det var din snak til tekst. Så man kan tale sine ting ind på en fil, smide den over i programmet, og så skriver den det ud, man har talt ind. Hvad mener du? Og det er sådan en gratis ting, det vil sige, at man finder først det, hvad var det hed, den der, vi fandt der til dig. I 10 minutters pause. Vi arbejder. Ja, fair nok. Det kom lige med det der. Det er der ikke noget, der hedder. Ja. Så. Det var noget at leve op til. Arbejde mig fra. AG siger, at vi arbejder væk til at holde pause. Ja, okay. Så er der noget om snakken. Det er sjovt, bare. Skal vi ud? Ja. Jeg tjener. Du må gerne gå ud. Altså, jeg synes, I skulle gå ud i solen og få lidt luft. Vi kan bare åbne vinduet, Jens. Det er også godt. Så er det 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 godt.